Så er Torben Møller på Sporvejsmuseet, Skjoldenæsholm. Så du må hænge udenpå her også, ligesom i San Francisco? Nej, tror jeg ikke. Restaurering nede i Tyskland, i Gera, tidligere Østtyskland, og er altså kommet tilbage, og nu er den så god som den. Hvis vi tager partiet mellem de to døre her, altså selve kupéen, så er det altså
Stolt jeg står for alles blik som gallionsfiguren. Ja, og når de ser dig, ser de straks den anden vej. H.P. Sørensen står hos mig hver gang han kører turen. Men de flotte piger kommer altid om til mig. Se der, hun har for sådan, hun bølger med balkon. Med vækker solen op på forhånden. Så hun altid de spor og livet. Hvis det er til dig, så må du ikke stige. Et symbol på linje 8. Peter Rasmus selv kan se i hjertens udskør. Du har snart forbilet linjen til et anekdote. Stakken er hørt, kun jeg bøgte kun for bøger. Det irriterer mig lidt, der var adgangsforbudt deroppe også. Jamen, det synes jeg godt, jeg kan huske. Altså, det er jo sikkert. Vi kom bare til skiltet, hvor der stod. Vi boede jo ikke i 4 måneder. Det er godt nok lækkert med alle de her spand. Det minder mig om, da jeg var barn, når vi skulle komme herfra. Jeg tænkte også på det, da jeg sad